Goddag og velkommen til endnu en udgave af Krigskunst podcast, hvor vi hver måned taler om et aktuelt, militært eller sikkerhedspolitisk emne med skiftende eksperter. Mit navn er Kasper Junge Vester. Jeg er journalist og producerer podcasten sammen med militæranalytiker Anders Puggen Nielsen. I dag har vi besøg af Anne-Kristine Rønn til en samtale om krigen i Libanon. Men før vi tager hul på den, så skal jeg understrege, at alle medvirkende giver udtryk for deres egne meninger og ikke taler på vegne af nogle organisationer, som de måtte have en forbindelse til. Og så skal jeg nok også lige bemærke, at vi i dag lancerer vores nye kendingsmelodi. Seere på YouTube vil ikke have mærket nogen forskel, men jer, der lytter til lydudgaven af podcasten, vil have bemærket, at det var en anden jingle, der spillede en dag, end den vi plejer at bruge. Efter 5 år med det gamle tema, måske i virkeligheden næsten 6, tror jeg, synes vi, at det var tid til en auditiv opgradering, og vi har derfor fået lavet ny lyd og håber, at I kan lide det. Og så skal vi have en præsentation af dagens emne og gæst, Anders. Det skal vi nemlig, ja tak. Der er vist ikke nogen, der ikke har bemærket, at USA har startet en krig med Iran sammen med Israel, men det har fået mindre opmærksomhed, at der også er udbrudt en krig imellem Hizbollah og Israel i Libanon. Det er en krig, som kan blive meget voldsom og kan få store konsekvenser for civilbefolkningen i området og for Libanon på et større plan, især når man tænker på, hvordan det gik i Gaza. I den her udgave af Krigskunst podcast dykker vi ned i Libanon for at finde ud af, hvad konflikten egentlig handler om, hvad Libanon er for et land, og hvad krigen potentielt kan føre til. Det gør vi sammen med Anne-Kristine Rønn, der er adjunkt ved Aarhus Universitet. Hun har forsket i netop Libanon og de enorme spændinger, som eksisterer i dette land, og så har hun ofte rejst i regionen i forbindelse med fællesstudier. Så Anne-Kristine Rønn, velkommen til Krigskunst podcast. Tusind tak, Anders. Nu siger Anders, at vi skal dykke ned i landet, og vi skal også frem til den aktuelle konflikt, men jeg kunne godt tænke mig lige måske at starte op i helikopteren en gang. Hvis du sådan skal forklare forholdsvis koncist, hvis du kan, hvad Libanon er for et land, og hvad man skal vide om den rolle, landet spiller i den her rimelige, eksplosive region, tør jeg godt sige. Hvordan vil du så fortælle om Libanon for forudsætningsløse lyttere? Jamen, jeg vil nok starte ud med at understrege, at Libanon jo er et ret lille land. Altså, det er jo nogenlunde på størrelse med Danmark, og så ligger det klemt inde mellem Syrien og Israel. Og det er også en del af grunden til, at Libanon har fungeret som den her arena for større geopolitiske konflikter, ja, igennem hele landets historie stort set. Libanon er et land, som består af forskellige religiøse grupper. De 3 største, det er sunni-muslimer, shia-muslimer, og så er der de kristne. Og hver af de her grupper er ligesom blevet, kan man sige, mål eller interessesfære for nogle af de større aktører i Mellemøsten. Og det vi kender Libanon for, jamen det er jo i øjeblikket, at Iran har mobiliseret den shia-muslimske del af befolkningen og fået dem til at støtte op om Hizbollah og altså føre, kan man sige, Irans interesser i Libanon. Men de andre grupper i landet har sådan set også haft deres, kan man sige, patrons eller beskyttere rundt omkring i regionen. Og det har altså gjort, samtidig med at Libanon er en relativt svag stat, at landet altså er blevet kampplads for de her større geopolitiske stridigheder i Mellemøsten. Hvordan er den her struktur, den her politisk-religiøse struktur eller opdeling, hvordan er den opstået? Jamen, den har sådan set været der altid. Altså, Libanon blev selvstændigt i 1943, og der gik landet fra at være et fransk mandat til at være en selvstændig stat, og allerede dengang, jamen, så var der de her forskellige religiøse grupper repræsenteret. Og der satte man sig ned, da man lavede Libanons første forfatning og sagde, hvordan kan vi dele magten på en måde, så alle de her grupper føler sig repræsenteret. Det var sådan set ikke nogen dum tanke, at man skulle gøre det. Problemet er bare, at det har udviklet sig til, at Libanon nu er et land, hvor hver religiøs gruppe også har hver deres politiske ledere. Så de kristne har deres partier, sunnierne har deres partier og deres ledere, og shiiterne har også deres partier og ledere, som jo ikke bare Hizbollah, men der er også et andet shiitisk parti, Amal Movement, som vi måske kan komme ind på senere. Og de partier, jamen, de sælger fortællingen til libaneserne om, at
man bliver altså nødt til at holde sammen, fordi ellers så bliver man udnyttet af de andre religiøse grupper. Og det gør, at der altså ikke er nogen samlet, kan man sige, libanesisk nationalfortælling. Der er ikke nogen samlede bevægelser, som går ind og repræsenterer befolkningen på tværs af sekteriske eller religiøse skel. I hvert fald så er der meget få af dem. Så landet er blevet fastholdt i den her splittelse, dels gennem, kan man sige, de her magtdelingsforordningerne, men også igennem korruption, magtmisbrug og klientelisme. Og det er en situation, som er meget svær at bryde ud af, og som jo også er en del af forklaringen på igen, hvorfor at Libanon igen og igen kommer i medierne for at være kampplads for de her større geopolitiske kampe. Ja, altså jeg tænker sådan intuitivt lyder det som opskriften på en værre misære, når du har 3 forskellige grupperinger. Altså, hvordan har de interne kampe om magten taget sig ud sådan i Libanon? Det er jo så reelt, det meste af det er jo så i virkeligheden nyere historie. Ja. Det er jo en kompliceret affære, og det skal også siges, at så ud over de her 3 større grupper, så er der en masse mindre religiøse grupperinger, som også gerne vil have deres del af kagen, så at sige. Jeg tror måske et godt sted at starte fortællingen vil være den borgerkrig, som brød ud i 1975 og varede helt indtil 1990. Den borgerkrig handlede delvis om, at de forskellige religiøse grupper gerne vil, kan man sige, have deres interesser til at gøre sig gældende i Libanon. Men den handlede også om en del flere ting. Den handlede om palæstinensernes tilstedeværelse i landet. Den handlede om regionale forskelle. Den handlede om forskellige syn på, hvad Libanon er for en størrelse, hvad landets position skal være i Mellemøsten. Så det er meget svært, kan man sige, at skille de religiøst baserede stridigheder fra de andre større geopolitiske stridigheder, der er i Libanon. Men man kan sige, noget af det, som har forværret splittelsen i landet, hvis vi skal kigge sådan på den indrigspolitiske bane, så er det, at de militsledere, som kæmpede i borgerkrigen, de fik lov til at bevare magten, da borgerkrigen den sluttede. De omdannede deres militser til partier og satte sig tungt ikke bare på den politiske magt, men også på den økonomiske magt, på den sociale magt i landet. Og derfor så har det været svært for libaneserne, kan man sige, at komme videre fra borgerkrigen. Nu spørger jeg måske dumt, men altså, du snakker om partier, og du snakker om sådan grupperinger. Altså, er det et demokratisk land? Går de til valg og stemmer omkring de her partier, og så er der sådan et parlament, hvor de skal prøve at arbejde sammen, og det kan de så ikke? Altså, er det den måde, det fungerer på? Altså, normalt vil man nok kalde Libanon et semi-demokratisk land, så der er valg. Der er også politisk konkurrence mellem de forskellige partier, så libaneserne går til stemmeurnerne. Ikke altid regelmæssigt. Deres seneste valg, som skulle have været her i maj, er lige blevet udskudt med 2 år på grund af krigen. Men når det så er sagt, jamen, så er der altså mere politisk konkurrence i Libanon, end der er mange andre steder i regionen, hvor der jo sidder enten en konge eller et militær diktatur på magten, og hvor valg er mere sådan en, kan man sige, performance, end det egentlig er en reel mulighed for at få indflydelse. Så det har libaneserne trods alt, men der er en række faktorer, som gør, at den almindelige libaneser ikke nødvendigvis kan gøre op med de partier, som siger, de repræsenterer den. Og det gælder både for shiiterne, som har, kan man sige, Hezbollah og den akse, som forsøger at kontrollere dem og forsøger at få dem til at stemme på dem. Det gælder sådan set også for de kristne, det gælder også for sunnierne, at der sidder nogle partier, som er dem, der fordeler goderne i samfundet. Og hvis ikke du stemmer på dem, jamen, så kan du risikere at få en opringning fra dit lokale partikontor. Du kan risikere, at dit scholarship til universitetet det lige pludselig forsvinder ud af hænderne på dig. Så på den måde, jamen, så er det forbundet med nogle omkostninger, hvis man modsætter sig de partier, der er på magten. Og hvor store er de her grupperinger i forhold til hinanden? Altså, hvor mange kristne og, altså i forhold til sunni og shiite? Man ved det faktisk ikke helt specifikt, fordi den sidste folketælling, der var i Libanon, den var i 1932, altså før landet blev selvstændigt. Og der kan man jo regne ud, at der er sket en del siden, ikke? Altså, der er nogle store grupper, der er flygtet, der er nogen, der har fået flere børn end andre.
Så man ved ikke, hvor mange der er hver, men man anslår, at der er cirka en tredjedel kristne, en tredjedel sunnitter og en tredjedel shiitter. Men det er jo noget, der er enormt betændt, og hvis vi kigger på parlamentet, jamen så er det faktisk opdelt sådan, at halvdelen af pladserne går til de kristne, og halvdelen går til muslimerne, altså sunnitter, shiitter og andre muslimske grupper samlet set. Og det er der i hvert fald bred enighed om, at det er nok ikke sådan, demografien ser ud den dag i dag. Nu har vi nævnt dem et par gange, eller du har nævnt dem et par gange i forbifarten, Anne-Kristine, Hizbollah. Jeg tror, det er en bevægelse, som er nok af den bevægelse, der vækker størst genklang, når man tænker Libanon herhjemme i Danmark i hvert fald. Det er tit i historier om Israels krig mod Hizbollah og kamp mod Hizbollah, at man hører om Libanon på vores breddegrader. Hvis vi skal lige dvæle lidt ved den bevægelse, hvad er Hizbollah så for en størrelse, og hvilken rolle spiller Hizbollah i Libanon? Jamen altså, som du siger, Hizbollah er noget af det, vi hører om, når vi hører om Libanon i danske medier. Og der hører vi jo typisk om Hizbollah som en milits, en iransk-støttet milits. Og det er det sådan set også. Men det er også mere end det. Det er også en politisk og en social bevægelse i Libanon. Og den nuance bliver måske ikke altid lige så godt belyst herhjemme i medierne. Hvis vi sådan skal gå tilbage i historien og kigge på, hvordan og hvornår Hizbollah startede, jamen så skal vi tilbage til en gang i starten af 80'erne, hvor Israel havde invaderet Libanon, mens landet var under borgerkrig. Og der opstår Hizbollah altså først og fremmest som en modstandsbevægelse med guerillakrigere, der render rundt og angriber israelske tanks og soldater. Og den bevægelse, den får Iran altså øje på og tænker, her har vi en mulig partner på sigt. Så revolutionsgarden støtter simpelthen træningen af det, der skal blive til Hizbollahs første sådan elitesoldater. Og i 1985 så går organisationen ligesom formelt ud og siger, at vi er Hizbollah, vi har et manifest, og i det manifest, jamen der erklærer vi vores troskab til præstestyret. Men så er der sket en del siden. Altså i 1992, det første valg efter borgerkrigen sluttede, der stillede Hizbollah op med kandidater, og det har de sådan set gjort til alle de valg, som er foregået i Libanon siden da. De har haft ministre i siddende regeringer. De har sådan set 2 Hizbollah-affilierede ministre i den regering, der sidder nu, selvom den er Hizbollah-kritisk. Og så har de jo også et netværk af velfærdsinstitutioner rundt omkring i Libanon, men jo selvfølgelig særligt i de dele af landet, hvor de shia-muslimske libanesere bor. Så i det sydlige Libanon, i Beqaa-dalen, i det østlige område af landet, og så i de her sydlige forstæder til Beirut, som vi jo hører en del om for tiden, fordi der bliver foretaget nogle ret alvorlige bombardementer derinde også. Så i Libanon er Hizbollah faktisk en legitim politisk størrelse? Det er der jo stor debat om. Altså, hvis du spørger et bredt udsnit af den libanesiske befolkning, så vil du faktisk høre, at et flertal af dem siger, at de ikke mener, at Hizbollah bør have den status i landet, som bevægelsen har haft de sidste mange år. Altså, det er det er størstedelen af Libanons befolkning, som egentlig mener, at Hizbollah ikke bør være en militant bevægelse, og der er også mange, der er imod, kan man sige, deres ideologiske position og deres måde at føre politik på, som er korrupt på lige fod med de andre traditionelle partier i Libanon. Så der er rigtig, rigtig mange libanesere, der vil sige, nej, Hizbollah er ikke legitim. Og så er der jo selvfølgelig dem, der går ind for Hizbollah, af flere grunde. Nogle gør det, fordi de er dybt aligned med præstestyret og deres ideologi. Andre gør det, fordi de mener, at Libanon har brug for en milits, der kan forsvare landet mod Israel. Og så er der nogen, der gør det, fordi de simpelthen ikke har andre at få hjælp fra, når de skal have uddannelsesstøtte, sociale ydelser osv. og simpelthen ikke kan leve uden Hizbollah. Hvad er forholdet mellem Hizbollah og andre væbnede grupper, for eksempel staten jo? Altså har Libanon et decideret sådan statsligt militær, og også og hvordan spiller det sammen med det der? Er der konkurrence imellem dem og Hizbollah, eller arbejder de sammen? Du siger, man skal bruge Hizbollah til at forsvare mod Israel og så videre.
Ja, det kan jo lyde lidt som om Libanon ikke har noget militær, når man siger, at Hizbollah er forsvarsaktør. Og der er det vigtigt lige at understrege, at det har Libanon sådan set. Altså, de har et militær, som bliver anset som en af de mest velfungerende organisationer i landet. Det skal så bare siges, at der er ikke særlig mange organisationer i landet, der fungerer særlig godt. Men militæret er sådan set okay trænet, og har altså en nogenlunde kapacitet. Det har været noget svækket, fordi der har været økonomisk krise i Libanon de sidste år, hvor de blandt andet har fået en ordentlig økonomisk indsprøjtning fra amerikanerne, for lige at gøre det ekstra kompliceret. Så det libanesiske militær og Hizbollah er ikke allierede, kan man sige. De samarbejder ikke, i hvert fald ikke officielt. De kommunikerer nok nogle gange med hinanden, når de skal lave operationer i de samme områder, men der er ikke noget overlap. Så spørger du til andre væbnede grupper, Anders, og der er det selvfølgelig vigtigt lige at sige, at da borgerkrigen sluttede i Libanon, jamen, så blev de øvrige militser, som var i landet, de blev bedt om at lægge deres våben. Det var kun Hizbollah, der fik lov til at beholde våbnene, fordi de skulle bruge dem til at forsvare sig mod Israel, der stadigvæk var i landet. Så på den måde har Libanon ikke nogen andre store militser, men der er en række mindre væbnede grupper i landet, både palæstinensiske militante grupper, men sådan set også kristne og sunnitiske grupper, som opererer mere lokalt. Dem prøver militæret og regeringen selvfølgelig også at fravaste våbne fra, men det er klart, når vi taler militser i Libanon, så taler vi primært om Hizbollah. Og lige nu, der har hæren altså sat sig selv på den opgave, at de vil afvæbne Hizbollah. Og det er en opgave, som i den nuværende situation er meget, meget svær. Du nævnte det her med, at udover at det er en milits, så er det også en politisk og social bevægelse. Hvad mener du med det? Jamen, altså jeg mener politisk bevægelse på den måde, at de simpelthen har en blok i parlamentet, altså modstandsblokken, som de kalder den på dansk, hvor der sidder politikere, der er stillet op for Hizbollah, eller som er allieret med Hizbollah, altså hvor de simpelthen har erklæret, at de arbejder sammen med bevægelsen. Så det er fuldstændig åbent, at Hizbollah har det. De har også et politisk bureau, hvor der sidder nogle talspersoner. De har en tv-station og et medieapparat, hvor de kommunikerer ikke bare deres, kan man sige, militære budskaber, men også deres politiske. De siger også, hvad de kunne tænke sig, at der skal ske i libanesisk indrigspolitik. Og hvordan ser deres politik ud? Altså hvis man lige ser bort fra kampen mod Israel, altså hvad er det Hizbollah går til valg på, og hvad er det, der er deres mærkesager i Libanon? Det er sådan lidt tricky at tale politik i Libanon i det hele taget, fordi der er ikke den, kan man sige, ideologiske debat, som der er i Danmark. Altså på papiret, så siger Hizbollah, at de står på de svageste og på de undertrykte side. Hvis man så kigger på de politikker, de reelt har været med til at indføre, jamen så er det faktisk privatisering af sådan noget som elnettet. Så deres politik er ikke super konsistent, hvis vi kigger på sådan velfærdspolitik. Det, der er konsistent, det er, at de jo så står for og levere nogle ydelser til befolkningen i de områder af Libanon, hvor deres støtter bor. Og de ydelser, dem leverer de blandt andet ved at sætte sig på nogle af de ministerier, som står for de her ydelser. Så Hizbollah har været interesseret i bestemte ministerier, som har noget at skulle have sagt i det sydlige Libanon, herunder Landbrugsministeriet. Så hvis vi skal beskrive Hizbollahs politik, jamen, så er det også vigtigt at se det ikke bare som sådan en højre-venstre-politik eller fordelingspolitik, som vi snakker om herhjemme, når der er valg, ikke? Men det er også simpelthen et spørgsmål om politisk strategi i forhold til, hvilke poster skal man sætte sig på, så man kan give noget til sine støtter, så de støtter kan blive ved med at stemme på en. Hvis vi prøver at se på forholdet til Israel, og måske spore os lidt ind på den der krig der, hvad er det så, der er årsagen til de her sammenstød? Altså, nu har vi snakket om, at Hizbollah ser sig selv som dem, der skal beskytte Libanon og libaneserne imod israelske angreb, men altså, jeg er sikker på, at israelerne sikkert ser sig som nogen, der skal beskytte sig mod Hizbollah. Altså, hvad er det egentlig, konflikten med Israel skyldes, og hvad er årsagen til, at det bare bliver ved og ved?
Jamen altså, konflikten med Israel trækker jo tråde langt tilbage i Libanons historie, altså tilbage til oprettelsen af staten Israel, hvor palæstinensiske flygtninge strømmede ind over grænsen og bosatte sig i Libanon. Den historie, den tror jeg ikke, vi har tid til at gå i dybden med i det her podcast. Så lad mig spole tiden lidt frem og så kigge på den her nyere konflikt. Det har jo været sådan, at der jo gennem årene har været tilbagevendende småkonflikter mellem Hizbollah og Israel. Det skyldes jo, at der ikke er nogen fastsat grænse mellem Libanon og Israel. Så Hizbollah har nogle gange trådt et skridt ind over det, der hedder den blå linje, så er israelerne blevet sure, og når israelerne har gjort det samme med den libanesiske side af den blå linje, så er Hizbollah blevet sure. Så denne her tæt for tæt, den har kørt i mange, mange år og har været en normal del af libanesernes hverdag nede i det sydlige Libanon. Det, der jo så er sket i kølvandet på den 7. oktober, det er, at Hizbollah er gået ind og sagt, nu vil vi kæmpe på Hamas' side i solidaritet med Hamas, og så har de lanceret nogle angreb, der er noget større end dem, vi tidligere har set. Og det har så ledt til, at israelerne har modsvaret i en endnu større skala. Altså hvis vi kigger på krigen mellem Hizbollah og Israel, jamen, så er det også en uproportionel krig. Altså hvis vi kigger på antallet af døde på hver side af grænsen, jamen, så er det libaneserne, som i højst grad er blevet dræbt. Så Israel har udført nogle angreb mod Hizbollah i Libanon, som har lammet bevægelsen. Og det vi så i kølvandet på Israels og USA's angreb mod Iran, det var et Hizbollah, som kæmpede noget, der ligner en overlevelseskamp. Kan man sige, i vrede eller gengældelse, eller hvordan de ser det på drabet på Ayatollah Ali Khamenei, så sendte de missiler og raketter ind over grænsen til Israel, og Israel svarede igen meget uproportionelt ved at bombe store dele af landet i Libanon, og lige nu diskuteres det, om israelerne også er i gang med at forberede en decideret landinvasion, hvor de går ind og tager en del af det sydlige Libanon. Men hvordan er det her forhold mellem Hizbollah og palæstinenserne? Fordi det er vel ikke en palæstinensisk bevægelse som sådan. Så altså, er det mere fordi de bliver styret fra Teheran, og på den måde bliver brugt som sådan et nogen, der bare skal angribe bruge enhver lejlighed til at gå imod Israel, eller hvordan er det der forhold egentlig imellem? Nu siger de gik ind og støttede Hamas også. Altså, hvordan skal vi forstå det? Jamen, altså først og fremmest, hvis vi trækker sådan de helt lange historiske tråde tilbage, jamen, så opstod Hizbollah i det, der var en samlet modstandsbevægelse mellem libanesiske fraktioner og palæstinensiske fraktioner nede i det sydlige Libanon. Det er sådan deres historiske rødder, kan man sige, der er baseret på en solidaritet med palæstinensiske militser. Hvis vi kigger på, kan man sige, Iran-delen, jamen, så er Hizbollah sammen med Hamas en del af denne her iranske modstandsakse, som jo består af også irakiske militser, består af Houthierne i Yemen også, som forfølger Irans interesser rundt omkring i regionen. Det er lidt forvirrende nogle gange, fordi Hamas har været lidt frem og tilbage i den her akse, og er også sunni-muslimer, så det bliver lidt mudret, hvis vi skal gå ned i detaljerne, men de er altså en del af den her iransledede akse, hvor Iran i hvert fald har rigtig meget at skulle have sagt i forhold til, hvad det er for nogle angreb, der bliver lanceret, hvad det er for nogle politiske interesser, der bliver forfulgt. Og derfor så har Iran også været med til at koordinere Hizbollahs angreb, og muligvis også direkte dikteret til Hizbollah, at de skulle angribe Israel på bestemte tidspunkter i den her konflikt. Der er jo ikke nogen tvivl om, at der er et meget asymmetrisk styrkeforhold mellem Hizbollah og Israel. Hvad har Hizbollah reelt kapacitet til? Altså nu nævnte du det her, det er nogle raketangreb, det er nogle missiler, man kan skyde afsted. Hvor stor skade kan de forvolde på Israel, og hvor meget af det er mere sådan en symbolsk kamp?
Hvis vi kigger på de sidste 2 år, så er hovedfortællingen, at Hizbollahs kapacitet er blevet forringet ret markant, altså set fra deres synspunkt. Omkring 70% mener man, at deres arsenal er nu væk. Primært som følge af israelske angreb, men jo også som følge af, at den libanesiske hær og regering faktisk formåede også at afmontere dele af deres militære apparat nede i Sydlibanon, inden det her det brød løs. Så det vil sige, at de er ikke i stand til at gøre det, som de kunne for 2-3 år siden, som var at overvælde det israelske luftforsvar ved at sende droner og raketter ind på samme tid, og dermed gøre sådan, at Iron Domen i Israel ikke kunne skyde dem alle sammen ned på én gang. Det er ikke den type angreb, vi kommer til at se fra Hizbollah. Det de så til gengæld kan, og det de i stigende grad lader det til forsøger at gøre, det er at lave nogle mere decentraliserede operationer, hvor deres forskellige enheder rundt omkring i landet har mere autonomi til at afføre nogle lidt lettere våben, men nogle våben, som stadigvæk kan gøre skade på israelske soldater inde i Libanon. Så det er derfor, at der er så mange i Libanon og også udenfor, som er nervøse ved tanken om, at der skulle komme en landinvasion, simpelthen fordi, at det vil være lige præcis den type af kamp, hvor Hizbollah vil virkelig kunne udnytte de kapaciteter, de har tilbage til at gøre tingene rigtig blodige. Det fører jo frem til spørgsmålet, så hvad er det egentlig, Israel forsøger at opnå i det her? Altså, hvad er det deres idé om, hvad det her det skal føre frem til, det er? Regner de med, at de helt kan udslette Hizbollah, eller hvad er egentlig israelerne sådan en fortælling om hvad succes er? Det er et enormt godt spørgsmål, og det er virkelig et meget afgørende spørgsmål i denne her tid. Det kunne lade til, at israelerne i hvert fald lige nu tænker, vi har ikke længere tålmodighed til den libanesiske regering og den libanesiske hær. Vi tror ikke, at de kan afvæbne Hizbollah i det tempo, vi ønsker, så nu tager vi sagen i egen hånd. Nu prøver vi at afvæbne Hizbollah. Det, som jo gør det kompliceret, det er jo netop, at Hizbollah ikke kun er en milits, der har nogle våbenlagre på X, Y og Z position. Det er også den her større bevægelse, som har en politisk tilstedeværelse, har en social tilstedeværelse, og set i hvert fald fra nogen israelers perspektiv, jamen så er den her fortsatte tilstedeværelse politisk og socialt også en trussel mod Israel, altså fordi det giver et mobiliseringsgrundlag, som gør, at organisationen kan genopbygge deres militære kapacitet på sigt. Hvis vi skal se det med sådan de lidt mere hardcore israelske øjne, jamen, så er det sådan billedet ser ud, og derfor så skal Hizbollah jo så også udslettes fuldstændig, både socialt og politisk fra Libanon. Hvis det er det, der er målet, så kan vi nok se frem til en meget, meget langvarig krig, som også kommer til at koste mange civile libanesere livet, fordi Hizbollah har skolelærere på forskellige skoler, de har lokalpolitikere og borgmestre siddende rundt omkring i landsbyer i et store del af Libanon. Og hvis det er dem, der skal væk, kan man sige, hvis det er dem, der skal stoppe med at være Hizbollah, eller måske endda, hvis det er dem, som bliver set som legitime militære mål for angreb, jamen så kan jeg ikke forestille mig andet, end at vi kigger ind i en meget, meget lang og meget kompliceret konflikt, hvor meget af Libanon, meget mere end det, vi har set i dag, vil blive ødelagt. Hej, det er Anders her. Jeg afbryder lige udsendelsen for at fortælle, at det er takket være donationer fra lyttere af programmet, at Krigskunst podcast kan hænge sammen. Det er ikke gratis at lave en podcast, og derfor er Kasper og jeg meget taknemmelige over for dem, som støtter projektet. Hvis du også har lyst til at bakke op, så kan du gøre det enten på Patreon eller på YouTube. Hvis du mest lytter til programmet gennem en podcast-afspiller, så vil jeg anbefale Patreon. Der kan du støtte os ved at gå over til patreon.com/krigskunst. Og hvis du følger os gennem YouTube, så kan du støtte os ved at blive medlem af det, der hedder Krigskunst Ekstra.
Det koster begge steder 50 kroner om måneden, og udover at støtte Krigskunst podcast, jamen, så får du også adgang til vores medlemspodcast, der hedder Krigskunst Ekstra. Det er sådan nogle mindre ekstra udsendelser, som Kasper og jeg udgiver med det, man kan kalde ujævne intervaller. I Krigskunst Ekstra, der diskuterer vi mindre emner, typisk mere dagsaktuelle historier, som rører sig inden for det militære og det sikkerhedspolitiske. Og hvis du støtter os på Patreon, jamen, så får du så derudover også adgang til et personligt link, som du kan bruge i din podcast-afspiller, og der kan du så høre udsendelserne uden sådan nogle afbrydelser, som den her med opfordringer om at støtte podcasten. Og med det, tilbage til udsendelsen. Hvordan ser den libanesiske befolkning på det her? Altså både sådan på forhold til Israel i bredere forstand, men også på udsigten til måske at komme af med Hizbollah potentielt. Altså nu nævnte du tidligere, at der faktisk er en stor del af libaneserne, som ikke ser Hizbollah som sådan en legitim politisk bevægelse. Hvis perspektiverne for, at man kan slippe af med dem, er til stede, altså er det noget, man ser positivt, eller er omkostningerne ved krigen, bliver det ligesom overskygget af dem? Altså de fleste libanesere, i hvert fald dem, som ytrer sig offentligt, de er imod både Israel og Hizbollah. Altså det er ikke sådan, at man er med den ene eller den anden side. Altså ønsket hos langt sådan det brede midterspektrum i Libanon, det er altså, at det libanesiske militær og regeringen går ind og overtager kontrollen med de områder, som tidligere var Hizbollah kontrolleret. Det er virkelig det, som er håbet, at det kan lade sig gøre. Israels angreb i Libanon bliver bredt set forstået som illegitime, og der er en meget stor vrede over Israel, som jo blandt andet også beror på de metoder, Israel har brugt i landet. Altså uden sådan at skulle gå ned i de tekniske detaljer, så har Israel brugt hvid fosfor, som er en gas, som har meget store ødelæggende effekter på blandt andet landbrugsområder. Og det er sådan nogle af de ting, som virkelig gør libanesere vrede, og det er ikke kun libanesere, som vil forsvare Hizbollah eller give Hizbollah på en eller anden måde en eller anden form for leeway. Altså det er også hardcore modstandere af Hizbollah, som stadigvæk heller ikke synes, at det Israel gør lige nu, det er i orden. Så du skal meget langt ud på yderfløjene for at finde nogen, der rent faktisk synes, at Israels angreb lige nu er, kan man sige, er legitime set i forhold til det, der er målet med dem. De fleste libanesere er meget bekymrede over, om israelerne vil sætte sig på en stor del af det sydlige Libanon og simpelthen ikke vil flytte sig igen. Det har de prøvet før. Libanon blev invaderet af Israel i 1978 og igen i 1982, og frem til år 2000, der fastholdt israelerne nogle positioner nede i det allersydligste Libanon. Så den her tanke om israelske besættelse er ikke noget, som libaneserne ser på med lethed. Altså det ser de meget alvorligt på og ønsker ikke sådan bredt set, kan man sige, på tværs af religiøse grupper. Men altså, er det så sådan, at Hizbollah i virkeligheden går et eller andet sted og ønsker at komme ind i, at få israelerne lukket ind i et eller andet, hvor de lige pludselig står i en landinvasion. Så i virkeligheden, så er man i sådan et eller andet paradoks om, at vi kan risikere den her landinvasion, fordi israelerne ønsker at udrydde Hizbollah, men det er egentlig det som Hizbollah også ser som nøglen til at få israelerne lukket ind i noget, som de taktisk ikke kan overskue, og måske også noget, som i virkeligheden kan være med til at styrke Hizbollah internt i Libanon i forhold til at skabe opbakning og skaffe ressourcer og sådan noget. Altså, vi kan ikke udelukke, at der er nogle radikale fløje i Hizbollah, som lige nu går og ønsker det scenarie. Altså, der er sket en forhærdelse af dele af bevægelsen. Det er i hvert fald det, som analyser af bevægelsen peger på. Men det skal også siges, at der inden for Hizbollahs opland har været en utilfredshed med, at organisationen er gået ind i denne her konflikt på det her tidspunkt. Altså, og det er egentlig
det er egentlig ikke noget, som er kommet som nogen kæmpe overraskelse. Vi ved, at der er en del af Hizbollahs opland, som mener, at Hizbollah skal forsvare mod Israel, men skal ikke gå aktivt ind i krige på Irans vegne, hverken i Libanon eller i Syrien, hvor Hizbollah også har været involveret. Så hvis vi kigger sådan på cost-benefit-analysen fra Hizbollahs perspektiv, kigger på, hvor kan man vinde mest støtte, jamen så er det ikke fuldstændig soleklart, at en landinvasion og et hardcore modsvar vil resultere i mest opbakning. Det kan også godt give bagslag til organisationen, og det vil jeg nok skyde på, at der også sidder nogen inde i selve Hizbollah og tænker lige nu. Det kan godt lyde som sådan nogle lidt dystre perspektiver på både sådan kort og mellemlang sigt, når vi sidder og taler om det sådan her. Hvordan ser du på perspektiverne for landet? Altså, er det overhovedet muligt at få stabiliseret situationen i Libanon, og hvad vil der i så fald skulle til? Altså, jeg går ud fra, at der vil skulle en eller anden... at det vil i hvert fald vil hjælpe med et mere solidt statsapparat, men det lyder også til, at det har lange udsigter. Altså, hvad er egentlig perspektiverne for Libanon? Jamen, de er, som du siger, meget langsigtede. Altså, der skal ske en række af udviklinger, for at vi for alvor kan se et mere stabilt Libanon. Og den første udvikling, der skal ske, det er en våbenhvile, hvor kamphandlingerne i Libanon kan stoppe, og hvor militæret kan gå ind igen og fortsætte deres lidt langsommelige arbejde med at afvæbne Hizbollah i hele landet. Altså det er det første skridt. Så er der også en humanitær situation i Libanon, som er meget alvorlig lige nu. Omkring 1 million mennesker er lige nu fordrevet fra deres hjem. De mennesker har ikke særlig meget at gøre godt med og lever på andres nåde, herunder en NGO-sektor, som arbejder på højtryk lige nu for at lave mad og skaffe madrasser og helt basale fornødenheder. Den situation skal der også, kan man sige, lægges låg på, og det kræver, at der kommer donationer ind fra omverdenen også, fordi den libanesiske stat har ikke de penge, der skal til for at dække de her basale fornødenheder. Og så er der hele spørgsmålet om genopretningen af landets økonomi, den politiske genopretning, altså bekæmpelsen af korruption. Der skal indføres nogle reformer, som sikrer, at politikere og folk oppe i toppen af det libanesiske samfund ikke kan blive ved med at udnytte alle muligheder, de har for at tilrane sig penge og ressourcer. Det er også en besværlig proces. Og så hvis du spørger nogle af dem, jeg interviewer i mit eget arbejde, så vil de også sige, at der skal skiftes ud i toppen af politik. De her gamle ledere af militser, som for mange vedkommende stadig sidder på magten, trods alt efter årtier, ikke? At de også skal skiftes ud, og man skal finde nogle nye måder at organisere sig på politisk. Og den del af Libanon, som virkelig står ud over for en udfordring her, det er jo shia-muslimerne, som kigger ind i en fremtid, hvor der måske bliver behov for at tænke i alternativer til Hizbollah. Og det er svært at skabe alternativer til en politisk bevægelse, som sidder på, igen, uddannelsessystemet, sidder på infrastrukturprojekter, sidder på social understøttelse og sundhedsklinikker. Hvem kan lige gå ind og overtage den rolle uden videre? Det er der ikke rigtig nogen, der har noget svar på i Libanon. Så der skal mange ting til, for at Libanon kan udvikle sig, kan man sige, i en mere stabil retning. Men en våbenhvile er nok det første skridt. Hvis vi nu skulle spekulere lidt, hvordan vil så Iran og den svækkelse, der jo lige nu foregår af Iran i forbindelse med den her krig her, hvordan vil det påvirke Libanon? Altså, altså hvis man kommer helt derud, hvor der faktisk sker et regimeskifte i Iran, er det så noget, der kan få Hizbollah til at falde fuldstændig fra hinanden, eller er bevægelsen her så stærk, så den kan godt fortsætte med at eksistere på egen hånd? Jeg tror ikke, vi skal forvente, at Hizbollah vil falde fuldstændig fra hinanden, hvis der kommer et regimeskifte i Iran, som jo i forvejen stadigvæk er noget usandsynligt. Fordi Hizbollah også er en libanesisk forankret bevægelse, altså fordi de har det netværk, de har i selve Libanon, fordi
Israel jo stadigvæk er til stede i Libanon, jamen så har de stadigvæk en eksistensberettigelse, som går ud over bare det at være præstestyrets forlængede arm. Altså det er de også, det har de også traditionelt været, men deres rodfæstelse i Libanon bunder også på meget mere end det, som sagt. Så er der jo nogle mennesker, der har bygget deres liv op omkring Hizbollah, altså fra da de gik i skole, til da de blev spejdere, til da de blev universitetsstuderende og stillede op for Hizbollah på universiteterne til universitetsvalgene. Altså, det er jo også nogle mennesker, som har lagt en stor del af deres liv i den her organisation, og som jo derfor også har meget at tabe og meget at holde fast i. Så derfor så tror jeg ikke, at vi skal forvente, at Hizbollah er fuldstændig forsvundet, hvis præstestyret i Iran forsvinder. Jeg tror, at vi skal forvente at se nogle krampetrækninger, måske nogle ønsker indenfra os om at reformere og dreje det, der engang var Hizbollah, i en ny retning. Det er meget uvist, hvad der vil ske, men det, der nok ikke kommer til at ske, det er, at Hizbollah bare vil fordufte fuldstændig. Du er ved at lave interviews med den libanesiske diaspora i udlandet, forskellige steder i Europa. Hvad hænger de deres optimisme på, hvis de ellers har nogen? En meget, meget, meget tynd grå, kan jeg starte med at sige. Altså den nuværende situation er ikke noget, som bringer optimisme frem. Men den libanesiske diaspora er nogle af dem, som faktisk har ressourcerne og overskuddet til at bidrage til Libanon på forskellige måder. I det sidste parlamentsvalg, jamen, så var der faktisk en stor del af dem, der stemte, altså flere 100.000, og de stemte overvejende på nye politiske bevægelser, som ikke repræsenterer de her gamle partier med rødder i religiøse grupper. Der er en relativt stor vilje også til at bidrage til sådan noget som startups i landet. Det er selvfølgelig ikke lige det, der er på dagsordenen lige nu, hvor den humanitære situation er, som den er. Men de libanesere, der bor i udlandet, har et ønske om at vende tilbage. Altså mange af dem, den nye generation, har været nødt til at flytte ud af landet, fordi der har været en økonomisk krise, som har frataget dem mulighederne for at få arbejde inde i Libanon. Og de ser jo gerne, at de kan vende tilbage en dag og få et ordentligt job og et ordentligt hverdagsliv i deres hjemland, og det vil de også gerne bidrage til. Så det er der, vi skal kigge efter optimismen, hvis vi skal finde den. Er der mellem alle de her forskellige grupper en form for nationalfølelse i forhold til den her nationale identitet om at være fra Libanon? Eller ser vi, at der er nogle af dem, der ligesom taler om løsrivelse og så videre, altså de vil gerne være fri for de andre, eller har vi faktisk noget man kan kalde en rimelig solid sådan national base? Altså det er jo svært at generalisere, når man taler om mange millioner mennesker. Altså der bor flere libanesere uden for Libanon, end der bor inde i selve landet. Det er der relativt konsensus om. Og de har forskellige tilknytning til Libanon, de har forskellige baggrunde. Nogle af dem er opvokset i nogle sunnitiske eller shiitiske eller kristne siloer rundt omkring i verden, og ser verden igennem det kristne blik for eksempel. Andre har den her stærke libanesiske nationalfølelse, og det er noget, som er blomstret op over de senere år, hvor vi har haft store demonstrationer i Libanon tilbage i 2019, hvor det libanesiske flag og den libanesiske nationalmelodi altså virkelig blev brugt som et retorisk greb til at samle folk om noget andet end det her med at være kristen eller sunni eller shia. Så det ser vi lige nu, hvis man kigger på de indsamlingskampagner, der bliver lavet, kampagner, som skal rejse penge til forskellige NGO'er, der uddeler mad eller tøj eller telte i Libanon, jamen så er det også den her nationalfortælling, som virkelig gennemsyrer de kampagner. Og nationalfortællingen lige nu er, at man gerne vil være en suveræn stat. Det er sådan
den mest dominerende fortælling, som jeg ser i mit arbejde og i mine analyser. Og det betyder altså, at man vil være fri fra udenlandsk indblanding. Det gælder fra Israel såvel som det gælder fra Iran, og vil gerne rejse sig, kan man sige, som et selvstændigt land, der har kontrol over egne affærer. Det er sådan den nationalfortælling, der virkelig begynder at vinde frem, særligt i kølvandet på den seneste krig også. Det er selvfølgelig ikke en fortælling, som har 100% tilslutning. Der er stadigvæk folk i diasporaen, som støtter op om Hizbollah. Der er også folk, som godt kunne tænke sig, at der blev lavet en lille kristenstat inde midt i Libanon. Men den brede fortælling, det er altså den her fortælling om et Libanon, som gerne en dag skulle blive en ægte suveræn stat. Er der en erkendelse af, at det måske vil kræve et opgør med den her tredeling, som vi talte om i starten af optagelsen, eller er det en konstruktion, man gerne vil bevare? På sigt vil mange gerne af med den, og vil gerne have en politisk arena, hvor man ikke som det første bliver spurgt, hvilken religion man kommer fra. Det der er med Libanons forfatning, og nu skal jeg nok prøve ikke at blive alt for teknisk, det er, at der faktisk står skrevet i den, at denne her model med magtdeling, den skal være midlertidig. Det er slet ikke meningen, at Libanon for evigt skal have et parlament, hvor alle sæderne er øremærket til en bestemt religion. Det er heller ikke meningen, at præsidenten for evigt skal være maonitisk kristen, og at formanden for parlamentet skal være shia, og premierministeren skal være sunni. Det, som forfatningen lægger op til, det er, at der bliver lavet et lille råd med repræsentanter fra alle religiøse grupper, og ellers så skal det politiske landskab afspejle, hvad end der nu er af kløfter og uenigheder, ideologiske, konservative, progressive, liberale, og det er sådan set det, der bliver lagt op til. Det har der ikke været, kan man sige, momentum for at indføre. Altså det er sådan set det, mange af de folk, jeg taler med, og de nyere politiske kræfter i Libanon, de i første omgang godt kunne tænke sig. Jeg tror, vi så småt desværre har ramt enden på, hvad vi kan nå, men det har været enormt spændende at høre på. Og jeg vil bare sige tusind tak, Anne-Kristine Rønn, fordi du ville være med i Krigskunst podcast. Selv tak. Og til alle lytterne derude, hvis I ikke allerede gør det, så kan I abonnere på Krigskunst podcast ved at gå over på krigskunst.dk og finde det link, som passer til jeres foretrukne podcast afspiller, og I kan også følge Krigskunst podcast på YouTube, hvor der sågar er billede på, så I kan se, hvordan vi ser ud. Vi udkommer en gang om måneden, og hver gang er det med en ny samtale om et aktuelt militært emne på genhør.